Inden du opretter dig på et af de bingorum, vi anbefaler, er det altid en god idé at læse en af vores anmeldelser først. Her vælger jeg et af de mest populære bingorum, Bella Bingo. I dine overvejelser omkring valg af bingorum, bør du inddrage, hvilket bonussystem rummet har, hvor de har licens, og hvilken generel karakter vi har valgt at give rummet. Hvis du stadig ønsker at oprette dig på det givne bingorum, er det vigtigt, at du bruger et af vores links, eksempelvis det i bunden af anmeldelsen. Når du trykker på linket, vil du blive sendt over på bingorummets hjemmeside. Du forlader altså vores hjemmeside. Hvis du stadig ønsker at oprette dig på Bella Bingo, trykker du på knappen Opret konto. For at oprette kontoen skal du indtaste nogle personlige oplysninger omkring dig selv. Første punkt er navn, efternavn, e-mail, om bekræftelse af e-mailadressen, valuta. Her er det en god idé at vælge danske kroner, hvis du ønsker at spille de danske spil. Et password, og skal du bekræfte adgangskoden. En ledetråd, som er en personlig oplysning, du skal bruge, ifald du glemmer koden. Herefter skal du indtaste køn, om du ønsker en nyhedsbrev eller ej, og sprog. Herefter fødselsdato, hvilket land du bor i, vel her Danmark, postnummer, by, adresse, telefonnummer og et mobiltelefonnummer, hvis du har begge. Bekræft herefter betingelserne og tryk opret. Alt hvad du nu mangler for at komme i gang med at spille bingo, er at indsætte nogle penge på din konto. Tryk på indsæt penge-knappen for at gøre dette. Indtast herefter hvilket beløb du ønsker at indsætte på kontoen, og hvilket betalingsmiddel du ønsker at bruge. Jeg vælger at indsætte 100 amerikanske dollar, idet min konto er i amerikanske dollar, og jeg betaler med Visa. Indtast herefter dine Visa-kortoplysninger og tryk OK. Herefter skal du bekræfte din sikkerhedskode, som er placeret bag på dit Visa-kort, og derefter vil pengene være blevet sat ind på din konto. Hvis du efterfølgende ønsker at veksle dine penge om til en anden valuta, skal du trykke på veksel penge-knappen. Vælg herinde fra amerikanske dollar til danske kroner og tryk på OK.